en åben person. Du skal være parat til at springe ud i nogle nye og spændende udfordringer. Du skal kunne holde hovedet højt til hver en tid. Vi vil selvfølgelig alle sammen hjælpe dig til at holde hovedet højt, men jeg synes helt klart, at du skal, hvis du tænker over det, så hopper ned. Gør det. Spring ud i det. Bliv min nye kollega. Jeg startede med at komme til 24 Natives bootcamp inde i København, hvor så jeg fik en stabil og rigtig god oplæring i salgsteknik og produktviden, hvor så jeg mødte nogle rigtig flinke mennesker i min bootcamp, hvor så en af dem spørger, om jeg ikke har lyst til at tage med ned. Ja, det ville jeg egentlig gerne, det hele var meget hurtigt for mig, men jeg tog så herned. Og jeg landede første dag i Barcelona, og det var dejligt varmt, der palmer og sådan nogle ting, og det var rigtig rart. Og første dag på arbejdet var lige så rart, folk de fløj rundt på skateboards og smilte og grinede og klappede hænderne, og folk de svalte. Så min første dag på arbejdet var også virkelig lærerigt og spændende. Nu har jeg været hernede i en måned, og grunden til at jeg godt kan lide at være hernede og rigtig gerne vil blive hernede, det er fordi jeg konstant udvikler mig, både som sælger, men også som menneske. Når jeg er på arbejde, så udvikler jeg mig konstant som menneske, eller som sælger, fordi at jeg får inputs og gode læringer fra de andre kollegaer og vores salgscoaches. Når jeg så er fri for job igen, så kan jeg også udvikle mig selv som menneske, fordi jeg så også har tid til at være i en fremmed by, være i et fremmed land med et fremmed sprog, og så se mig selv i nogle forskellige situationer. Jeg synes også, hvis du skal være min nye kollega, at du skal være et meget socialt menneske. Vi er rigtig sociale alle sammen. Vi er sociale på arbejde og efter arbejde. Vi går altid ud, ikke altid, vi går tit ud og får en øl efter arbejde og hygger os rigtig meget. Vi har jo i princippet kun hinanden hernede, så vi bliver en lille familie, så det skal du helt sikkert være klar på. En ny kollega, som vi mangler herinde, er en person, som er åben, smilende og glad, som har mulighed for at kunne opretholde den morale, som vi i forvejen har herinde, som ikke er bleg til at klappe, når vi laver salg, eller er parat til en øl efter arbejde.